Skal I med mit træ, hva'? Hvor er I henne? Det går nok. Hvad? Ved han ikke meget spil, så mister han så 70%. Så har han nogle flaske efter dig. Og se helt forresten, er du herinde, skal vi se. Det er derovre på botten. Der skal jeg bare spade op med CP og CTP og trykke ham i hånden og alt muligt. Bliver på musikken, det er en god sang. Djævel! Åh! Det er hårdt. Oh my fucking god! Jeg overgår ikke. I giver mig spat ved at dø.